joke i dag. Du skal næsten høre den. Den er virkelig fed. Den sjoveste joke, siger du. Jeg mangler altså nogle rekvisitter her, så jeg synes godt nok lige, at vi skulle have. Ja. Den sjoveste joke, siger du, det har jeg at en kort. Ja, den er kort. Men kan jeg stole på det? Ja, det kan du godt. Den er kort. Nå. Så lad det ske. Lad mig nu bare lige fortælle den her joke. Okay. Jeg klapper simpelthen hesten. Det var de her to musikere også. Nej. To musikere. Det lyder simpelthen for stener. Hvis den her joke ikke er sjov, så er du på spand. Hold nu munden, Anton. Ja, okay. Jamen, de her mus, de gik så ud på en badebro. Hov. Stop nu, altså. Det er jo dødirriterende, det der. Nej, nu skal du ikke hænge med mulen. Det er jo snart jul. Hold nu bare rundt. Det var de her to mus, og så den ene mus, den faldt så ned i vandet. Og så den anden mus, han sagde så, godt min far ikke er bager. Det var så sjovt, altså det var virkelig, jeg var død af grin. Der synes den der var hæstlig. Hvad havde du regnet med? Det var godt.